stor ej på at forsvare titlen. Så er det den stærkeste mand, men ingen er afgjort. Før det igen på den sidste disciplin. De sidste december. Fra tidligere mandsdommerne, Danmarks mand. Nej, det er præcis, det var lidt dumt, så det lyder om. Mikkel Borg, Du har stukket ham på. Så er vi i gang. Kom så, Mikkel! Over på den meter. Stille og rolig vending. Og så er det bare fremover stemmerne på de sidste meter. Vi skal helt over stregen. Med på hånden. Vi vil se her. Så hedder det Mikkel. Lad os se. Første til. Eksplosiv, kom Mikkel! Yes, sådan der! Ja, det var. Ja, det var.